Vi skal også lære noget en gang imellem, Tue. Ja da. Gammel hvad har du til at skolemester? Jeg har en... ja, det er jo åbenbart blevet den hotteste dans. Mest omtalte dans i disse dage. Det er jo ikke... Jeg går ikke ud fra, at det er Gangnam. Det er ikke Gangnam Style, og det, men det er heller ikke på den måde en ny dans. Vi talte jo også om det i går, Miley Cyrus' optræden ved Video Music Awards. Yep. Jeg har set en instruktionsvideo i dag på YouTube, sådan. Hvordan man twerker. Jeg elsker, når du går til researchen. Og derfor så kan man også på Facebook nu, eller ikke på Facebook, på vores, hvad hedder det? De der kameraer. De hedder webcam. Webcam. Jamen altså, du bliver virkelig bragt op i det nye årtusind i dag. Det er simpelthen genialt. Der kan man følge med nu. Så yes. Kan du lige lære hurtigt at twerke? Ja, jeg vil. Ja? Ja, det vil jeg da gerne. Okay, så det du gør. Op og stå. Skal vi ikke bruge noget musik, eller hvad? Jo, men det skal du lige... Okay, lære. Du er hey, rolig, Daniel San. Så går du lidt ned i knæene. Ja. Sådan en eleveret skovskider, kan man sige, ikke? Og det er vigtigt, at du har fødderne udad. Jeg sætter lige mikrofonen lidt ned. Jeg tror, jeg er der. Sådan en Charlie Chaplin ud med fødderne, ikke? Ja. Jeg sætter lige noget musik på. Ja, tak. Vi skal twerke til det samme. Vi twerker til det, Miley Cyrus twerker til. Selvfølgelig. Jeg twerker ikke til andet. Og som en for jeg begynder allerede at twerke. Jeg ved ikke, om jeg twerker rigtigt, men jeg begynder bare at freestyle twerke. Det gør du ikke. Det er simpelthen kun din hofteskål, du skal bruge nu. Nå for dum. Så du lægger hænderne på på. I kan jo være med derude, hoften, hvis I har lyst. Og så skal du lige presse hoften tilbage, sådan der. Kan du se, hvordan jeg gør? Ja. Kan du se? Jeg gør det selv. Ja. Er det rigtigt? Ja, jo. Jamen, det er meget godt. Det er faktisk ikke så dårligt, det der så. Og så kan du også lære at twerke fremad. Det vil jeg gerne. Den er sådan lidt mere... Den lavede hun ikke så meget. Hun lavede mere den med at twerke tilbage til ham. Ja. Det har jeg mærket. Hold kæft, det er egentlig hårdt. Jeg twerker i 10 sekunder, jeg sveder allerede som en gris. Men kvinder bruger det altså også til at få strammet ballerne, Tue. Nå for dugen, så man skal lige huske... Står, jeg filmer det her, hva'? Ej, jeg skal billeder. Okay. Men det er der ikke noget vejen med. Er du gennem? Det skulle ikke være flov over twerk. Det siger jeg da, Tone. Slet ikke, når man har twerk-stil, som du har, så skal man sgu ikke være flov over det. Det er 100. Jeg twerker meget som Miley, ikke? Altså med tunge ud af munden. Men du er ikke... Altså, hun var meget foroverbøjet. Du er meget mere bare sådan opstående. Nå, men det... Jamen, det er... der er jo så mange subgenre inden for twerking. Ja, ja. Og jeg har lært det her en meget, meget, meget skøn sort kvinde. På internettet. På YouTube. Og Miley, hun er jo mere sådan en skanky white hoe, og det er ikke så meget... Nej, det er mere mig.